Hvis du ikke tror på en ancient alien race, så har jeg faktisk nogle ret gode argumenter om, hvorfor du tager fejl. Velkommen til Svennibal. Vi viser dig den side af historien, du aldrig får i skolen eller på Discovery Channel. Prøv bare at kigge på pyramiderne. Seriøst, selv alt det avancerede udstyr, vi har i dag, vil nærmest være umuligt at bygge noget så kæmpe og præcist igen. Bare se på bunden af pyramiderne. Det er så fuldstændig vandret, at det kan næsten kun forklares med en eller anden form for alien-teknologi. Noget i stil med laserinstrumenter eller andre værktøjsting, vi slet ikke havde dengang. Jeg ved godt, hvad de fleste siger. Det var bare slavearbejde og stenblokke. Men helt ærligt, den forklaring holder bare ikke. Der er for mange detaljer og for meget, der ikke giver mening til, at vi bare kan ignorere det. Sandheden er, at vi bliver fodret med en pæn version af historien, men hvis man tør kigge ordentligt efter, så er tegnene over det hele. For eksempel Stonehenge. Hvordan vil du nogensinde forklare, hvordan vi fik stenene fra Prestle Hills, Wales til Salisbury, England? Det giver jo ingen mening på, hvordan vi flyttede stenene lidt over 300 kilometer. De må have brugt en anden form for teknologi eller metode, som vi mennesker ikke kunne bruge eller forstå, ligesom noget som en alien race ville have adgang til. Men i det hele taget giver det ingen mening, at vi skulle bygge noget med den form og struktur, og hvorfor lige præcis den slags sten, der skulle bruges. Der må have været en anden grund eller højere mening med det, som vi mennesker ikke vil kunne forstå. Eller noget som en anden højere intelligens og eller race. Ligesom noget kun for eksempel en ancient alien race vil kunne forstå. Men nu når vi snakker om høje ting, så skal vi snakke om Cologne Cathedral. Cologne Cathedral blev bygget i 1248, og den blev bygget rimelig hurtigt. Vi ved ikke hvor hurtigt, men det var hurtigt. Dette mesterværk, som Cobain Cathedral er alt for imponerende til vi simple mennesker kunne have bygget. Noget så stort og detaljeret dengang uden power tools. Vi vil ikke engang kunne bygge noget så stort og flot i dag på den tid med de værktøjer vi har i dag. Den er næsten 200 meter høj og bygget af masser af forskellige slags sten. Dette kunne ingen have bygget dengang. Så der må have været hjælp fra en anden livsform. Cobalt Cathedral må have blevet bygget eller fået hjælp fra en ancient alien race. Med mere avancerede værktøjer, end vi havde dengang eller nu til dags. Men hvis du ikke tror på os nu, så bare se denne video. Dette er en video af Blacklight Satellite, der viser en UFO. Den har været rundt om jorden i over 30.000 år. Prøv at tænke på alle de strukturer. Den kunne have bygget, har bygget og er i gang med at bygge. Hvis dette er ikke nok bevis for jer, så ved jeg ikke, hvad jeg skal fortælle jer. I kan simpelthen bare ikke forstå virkeligheden. Like og subscribe for mere og kommenter, hvad vi skal fortælle om næste gang. Håber I har et fantastisk virkeligt liv, og vi ses næste gang på Svennibal.